Jeg hedder Mie Lise Kjærgaard, jeg er billedkunstner, og jeg har lavet årets Giv en Ged-plakat. Min inspiration til maleriet var at fortælle en historie om en mor, der var på vej i fuld energi ud i verden. Jeg arbejder altid med de her stærke kvinder, som har en masse load med sig. Jeg portrætterer ofte kvinder på mine malerier, fordi at jeg er interesseret i den kvindekraft, som vi alle kender, men som kvinder traditionelt set måske ikke helt får lov til at bruge eller får lov til at bidrage med. På den måde så portrætterer jeg den energi og den kraft og den bevægelse og den frihedstrang, som jeg håber kvinder er i gang med at få over hele verden. Samarbejdet med Folkekirkens Nødhjælp for mig giver total mening.